Hey, hvad fanden laver du, Svin? Du skal kraftedeme ikke stå inde i mig. Undskyld, det var uden at gå. Ja, helt klart. Det var fucking tydeligt. Det var med vilje, din idiot. Hvad laver du? Det var et uheld. Ej, undskyld. Nu skal jeg nok hjælpe dig op. Ha! Narespasser! Fucking tydeligt. Det var med vilje, din idiot. Hey, du skal ikke snakke så grimt. Der var bare andre folk, der er mindre end dig selv. Vil du have en hånd? Det må du sgu undskylde. Er vi venner igen? Ja. Tal oven, det koster ikke noget. Jeg mener, at du lige har tilbudt sig med. Ja. Ej, hvor lækkert. Ja. Sætter du bål? Jo, det kan jeg godt. Så er der sgu gang i den. Jeg kan fortsætte det der telt op der. Skal vi ikke gå derind? Det er pissekoldt. Jo, synes jeg. Hvad var det egentlig? Det ved jeg ikke. Det var altså mega mærkeligt, og der var heller ikke noget. What? Skal vi bare gå i seng? Jo, synes jeg. Hvor fanden er Anders? Anders! Hallo? Hvem kontakter mig, mand? Det er ukendt nummer. Det er Benjamin. Benjamin hvem? Sigurdsen. Kender jeg dig? Nej, det er lige meget. Hvad laver du? Hvor fuck har du været? Jeg har bare lavet ud og gå en tur. Anders, vi skal have kontakt til min far. Hvorfor? Der er en dreng, der forfølger mig med kniv. Mener du det helt seriøst? Hej, dreng. Det gør jeg vist nu. Hey, far. Dreng følger efter mig og Anders med en kniv. Hey, politik. Der er en mærkelig dreng, der følger efter min søn og hans ven med en kniv. Ja, vi kommer med det samme.
De synes, at de har fået nye telefoner. De er dyre af slagsene. Ja, her er du ret i. Har du en plan? Kom med mig. Nå, okay så. Hvad er din plan? Hvad er det i dag? Det er tirsdag. Ja, okay. Husk at hver tirsdag er der stikbold i et kvarter mere, end der plejer. Ja, og hvad så? Så har vi jo god tid til at snuppe deres mobiler. Det kan jeg godt se. Præcis. Der er frikken til om 5 minutter. Vi skal lige hurtigt lægge en plan, som sagt. Det skal vi vel. Altså, jeg mener, har du ikke lagt mærke til, at de har brugt dem hele dagen? De er ved at løbe tør for strøm, så de skal vel oplades på et eller andet tidspunkt. Ja, det er du nok ret i. De har brugt dem hele dagen. Okay, planen er, når de er gået til stikbold, og deres telefoner højst sandsynligt ligger til opladning, så skal vi få distraheret de andre og snuppe mobilerne uden nogen ser det. Hvordan skal vi så distrahere dem? Det skal jeg sige dig. Du skal spørge en lærer, om du må låne en basketbold. Så når du går ned med læreren for at få dig en bold, så tager jeg mobilen. Easy! Prøv at høre. Det her skal altså bare ikke gå galt, ellers så får min største skidbold, hvis vi bliver opdaget. Bare rolig. De finder aldrig noget. Shit, min bille vil dø. Det er mine også. Jeg sætter dem til opladning. Ja, det gør jeg. Okay, husk nu, hvad vi snakker om. Du distraherer Benjamin, til at tage telefonerne, okay? Behøver jeg egentlig at spørge ham, om jeg må låne en basketbold? Det ved jeg ikke. Det er lige meget. Bare find på et eller andet. Okay, fint. Hej Benny. Hey. Skal vi ikke spille noget basket i dag? Basket? Jamen, du plejer da ikke at spille basket. Ah, jeg har bare hovedet lyst i dag. Nå, okay, vi finder et bold. Ej, ej, ej. Kan vi godt tage den vej ned i dag? Jo, det kan vi godt. Kom lige, jeg skal lige vise dig noget. Okay, hvor skal I hen? Et eller andet sted hen. Åh, oh, godt så. Okay, tak for spil, Benny. Hvor er telefonen? Min også, hvad? What? Var der nogen oppe i den klasse, mere svært stikbold? Ja, det var der, men tror ikke det dem. Så det kan kun være med alle der mail. Dem? Nej, hvad fuck er det gang i? Vi skal ikke sige noget til voksne, vi klarer det også. Hvad har du tænkt at gøre? Altså, jeg er rimelig sikker på, at jeg har hørt, du snakker om at være sammen efter skole i dag, hjemme hos Malte. Men hvilken vej tror du, de er gået? Altså, seneste på gang har jeg set dem gå under broen. Så det er jo fedt om. Hvad gør vi så ved dem? Vi smager dem kraftedeme. Du kan ikke stjæle for os, hva? Hvad snakker du om? Hvad fanden?